Jeg er på vej til Paris nu. Hej, og jeg skal lige om lidt op i Eiffeltårnet. Jeg er lige på vej ned ad Eiffeltårnets elevator. Jeg har taget afsted til Paris med min mor og min tante Anje. Hej, og jeg har lige sovet min første hele nat i Paris. Og nu er jeg i Paris. Det har været rigtig hyggeligt. Og prøv selv at gætte, hvad min aftensmad var. Hvad tror du, Anja? Jeg tror, det var gulerødder. Hvad tror du, mor? Jeg tror, det var spaghetti. Ej, altså, I gætter helt forkert, for det var altså simpelthen is. Ja, det får man nogle gange, når man er på ferie. Hej, og jeg har fået en rigtig lækker is til aftensmad. Så sidder jeg så med Anja, mor og min is. Så tror jeg bare lige, jeg vil spise noget af det. Ja, den smager rigtig godt. Og denne dag når vi ikke at se mere, men vi har set både Triumfbroen og Sacré-Cœur. Hej, og i dag har jeg været i Paris. Vil I gerne se min udsigt? Ja, så skal vi gå derhen. Ude på altanen må jeg gå. Hvad siger I så? Ja, som det hele handler om mål. Ja, rolig nu altså. Nu er det jo mit program. Og så er jeg også fjernsyn. Altså ikke den vej. Altså den vej, det er den her vej, vi skal vinde. Ja, og hej, og velkommen til Andrea i Paris. Og Andrea og de andre er pliet hjemme, mens vi så Monets Åkandebilleder om Montmartre. Hej, og nu er det desværre min sidste dag i Paris. Jeg kommer hjem på mandag, og det har vi sådan også glædet mig til. Men her får I lige et kig på noget af det flotteste. På næste billede kan du se det lidt bedre, hvad det er, jeg prøver at vise nu. Her er Moulin Rouge. Kaninen er rigtig sød. Jeg får næsten helt lyst til at købe den. Jeg vil gerne spise sådan nogle her kaniner. Og jeg kan også rigtig godt lide at spise burger og pomfritter. Her er Anja, fjollefisen. Ja, og det har været rigtig hyggeligt at være sammen med hende. Lækkert slik og bær, de har her. Jordbær, og så er der hindbær her. Og så kommer der nogle andre bær, som også er jordbær. Og så kommer der nogle andre bær, som er rumbær. Og så kommer der også sådan nogle huler. Og noget mere slik. Og noget mere slik med mig. Og så kommer der min fjollemor. Her er lækre kager. Nam nam. Og så i dag skulle vi have været, vi
vi skal i flyet, og vi skal så hjem til de andre, og så lave en hel masse hyggeligt.